Jo, hvad så sammen med hjertet velkommen til den her video. Jeg så her forleden, at Fie, hun uploadede en video, hvor det var, hun fastede med vand i 3 dage. Og jeg tænkte altså, jeg vil gerne tabe mig lidt, fordi at, jeg er lidt småbudte, så det skal jeg ligesom, der skal jeg lidt af med vægten. Så tænk lidt, det der med ligesom ikke indtage sådan, fordi normalt skal man have sådan 2.000 kalorier om dagen. Mit vedkommende. Men hvis man ikke indtager de kalorier, så taber man sig jo. Så det er jo skide smart, så kan man bare lade være med at spise i 3 dage og kun drikke vand eller sådan noget der. Men vand smager kedeligt. Så jeg popper bare en Monster i stedet for. Hvad? Så jeg tænkte egentlig bare, det var pisse smart, fordi at, jamen, det må vel være hurtig måde at tabe sig på. Det er det der med sådan, det kan godt være, at man ligesom skal, folk de siger, at man skal huske at spise, ikke? Og det skal man nok også, men altså, det går nok, hvis man lige springer over i 3 dage eller sådan noget der. Så kan man jo lige tabe sig nogle hurtige kilo, og det er jo skide smart. Så ja, det vil jeg prøve, og så også, nu hun gjorde det i 3 dage, tror jeg. Jeg tror, jeg vil prøve sådan, nogenlunde det samme eller sådan noget der. Klokken er lige nu cirka, den er cirka halv fem, så ja. Halv fem, så skal vi lige se, hvor lang tid det går. Jeg skal til at streame ham lidt. Det kræver godt nok lidt energi til dagen, for jeg har også lige været i skole og sådan noget. Jeg har godt nok spist i dag, men vi faster for nu af. Hvad hedder det? Jeg skal til at streame nu her, tror jeg. Fordi at, ja, det har jeg lige lyst til. Jeg er færdig med skole i dag, så jeg skal lige slappe lidt af og streame lidt. Det tager selvfølgelig noget energi at sidde og streame, men bliver måske også lidt sulten, men altså. Jeg tror, jeg klarer den. Jeg kører bare all in på energidrik, fordi, og ligesom, ja, altså. Energidrik, fordi så får man også kun det i blodet, i stedet for ligesom også at have alt muligt andet, som man ligesom kroppen har brug for. Så tænker jeg ligesom bare, det bedste at bare have en masse energi, jo. Fordi man kan jo sige, det der med, at man ligesom forbrænder ting og sådan noget der, man ligesom, man spiser mad, det er jo sådan, man har noget energi til kroppen. Men der er altså koffein, og der er masser af energi i det der, så jeg bliver bestemt ikke snydt. Jo, hvad så guys, og velkommen tilbage. Der er cirka gået en times tid nu, eller sådan noget der. Klokken, den er lige nu, som I kan se her. Den er, ja, cirka halv seks. Jeg har ikke spist noget nu. Jeg sidder stadig og drikker min Monster, og ligesom er på kur, så det er nice nok. Jeg sidder lige her og streamer, ikke? I kan se her. Folk i chatten, de bare sådan very nice, men ja, så streamer, og det går egentlig meget godt. Det er ikke fordi, jeg er blevet specielt sulten endnu. Jeg har siddet og snakket lidt på streamen, om jeg skal lave noget mad måske, men jeg må holde mig. Jeg skal ligesom have det her vægttab her. Sund vægttab, skal du huske at sige. Så det, i hvert fald, så ja, det var lige en update herfra, så vi ses. Jo, hvad så, jeg er tilbage. Jeg sidder stadig og streamer, som I kan se, der kommer lidt reserve også, men jeg sidder stadig og streamer. Jeg er stadig på monokuren, men klokken er cirka, den er halv, som I kan se. Så der er lige gået en time. Der er sikkert gået, indtil videre er der gået, er det 3 timer, der er gået? Nej, 3 timer nu, 2 timer, tror jeg, men ja. Det går sgu ikke så godt med kuren. Jeg vil lige gerne med at lave noget lidt lækker pasta, som I kan se her. Det er så godt. Det er mumme, det der. Det er fodret, der er lidt pesto i sådan der. Så det går sgu ikke så godt med kuren endnu. Det er egentlig også fordi, at hvis man skal gå på kur, skal man egentlig spise fornuftigt. Man skal ikke lade være med at spise overhovedet. Så ja, guys. Det kan sgu godt være, at der er nogen, der ligesom har nogle lidt hurtige måder at tabe sig på. Men det er altså ikke sund måde at tabe sig på. Hvis man gerne vil tabe sig, jeg har tabt mig sådan 5 kilo siden nytår, så er det så bare med at spise noget mere varieret kost og spise noget bedre kost. Det vil sige, at man skal bare huske at tælle kalorier og sørge for bare at spise mindre, end man gjorde før. Hvilket vil sige, jeg spiser nok måske omkring 2.000 kalorier, eller det er sådan cirka det, jeg skal have sådan for at være normalt vægtig. Spiser jeg sådan lige 300-400 kalorier mindre, det kan jeg gøre ved at spise i stedet for, I don't know, spise et stykke rugbrød i stedet for at spise 2 stykker hvidebrød, fordi så mætter det mere, og så kan jeg holde mig ligesom sulten i længere tid. Man behøver ikke at sulte, man skal bare kun spise, når man er sulten, og så skal man så få blive mæt, når man er sulten, og det gør man ved at spise mad, man bliver mæt af. For eksempel, jeg lavede noget pastasalat her til aften, det er ikke lige det sundeste, men nu er det aftensmad, så det er fint. Hvis I gerne vil tabe, guys, så jo, I kan godt faste i 3 dage med bare vand, men til gengæld, så når I begynder at spise igen, så begynder det at sætte sig på mærkelige måder, og så, ja, det er ikke sundt for din krop, så din krop skal altid have noget ligesom at leve af, hvis den ikke kan det, så begynder den at tage fra andre steder af. Og problemet er, hvis du så faster i 3 dage, og du kun lever af vand, så tager din krop og ligesom tager det, den har at gøre med. Så det vil sige, du taber det hurtigt, ja, men til gengæld, når din krop så får mad igen, så tager den alt det mad, den kan nå at få, og så skæmmer den det alle de steder, den kan, fordi så har den noget til senere, fordi den ved ikke, hvornår den får mad igen. Og så hjælper de 3 dages fastning ikke så meget, så det er en hurtig måde at tabe sig på, men det er også den måde at tabe sig på, og det er pisse usundt, og det skal man lade være med. Så, hvis I gerne vil tabe jer, Anders Lohmann, se Foodies video, jeg ved ikke, hvordan man gør, altså. Bare drikke noget piss max og spise noget frugt i stedet for noget slik, og så, ja, I don't know, altså, jeg er ikke kostvejleder, men jeg vil bare bruge en. I hvert fald, vi ses i min næste video. Hey. Nu giver titlen mening. Fedt.